noget sex eller sådan noget. Jeg tror det nok klart. Det er nok noget med noget sex eller noget. Tænkte man. Hvad fanden skulle det ellers være næsten? Altså, det er smidt ud for rummet. Like it? Så, Really? så 20 minutter senere. Say something nice about this bread. It's wonderful. Bro, Ostebrød. Yeah? are you considering trying to use this as a company? Yeah, there's a company already. Is it? Yes. Already? Yes. Is it going well? I know. Seriously, bro. Okay, There's no problem in eating cheese. I don't eat any fat at all. Okay. But look at this. This is because of I read a lot of. Okay. Eat, man. This is. Og det gælder også dig. Okay. Nu kommer der 2 sekunder, hvor vi skal være fuldstændig stille. Er I klar det? Hvorfor skal vi være stille? Fordi vi skal kalibrere en mikrofon. Og nu starter vi på 1, 2, 3, nu! Sådan, nu må jeg gerne lappe. Hvad var meningen med det? Er det fordi, der er sådan noget? Det er fordi, vi skal lave karaoke. Den sætter sig. Nej, så skal jeg være med. Ja, men du skal være med. Jeg må være med. Jeg er nødt til at skulle være med. Vi skal have det godt nu, Marie. Yes, it's because